Og velkommen til den her video. I dag der har jeg lige købt lidt item, sådan jeg lige kan lave en lille trade op. Ja. Bum bam bum bam bum. Se det her. Se, der er sådan en, hvis I kan se dernede, der er sådan en Desert Eagle Crimson. Den tror jeg vist gerne lige jeg vil have. Så er der prøver sådan. Kommer til at købe ind for meget, eller? Det må jeg have. Nå, det er den der, den skal jeg ikke. Den der. Hvad skal vi tage den? Tihi. Global. Elite. Og så min underskrift. Det er dårligt på, når jeg kan ikke finde ud af at lave den selv sådan der. Altså, det er sådan cirka det jeg laver. Sådan ser bare bjerge. Så til der. Jeg kan også lave den sådan her. Og så. Det er sådan cirka det jeg, sådan jeg laver den. Nå. Sidste autoplay price. Og den kommer fra den collection, den er afprøvemarken. Den kommer fra Chroma 2 collection, hvor det var vi havde nogle saved off og nogle MP7'er Armored Core. Ikke det bedste våben, ikke lige mit drømmevåben, men ikke lidt sådan der. Nå jo, ved du hvad, vi holder den bare sådan der, og lad os se hvad prisen er på den. I kan godt se, det lyder godt. 23, det er skrald. Og jeg betalte 53 for den der USP. Så ja, så lige have min inventory sådan, kan se min inventory. Ja, se her, den skal vi lige åbne, ikke? Nej, det skal vi ikke. Ja, det er det. For i dag, det lyder dumt det der, virkelig. Tak fordi I så meget. Husk at smide like og subscribe. Det er Gaming for Life her, hvis I godt kan lide videoen. Ja, fuck jeg er dum til, fuck jeg er god til at snakke, jeg er lige nu. Hvis I godt kan lide videoerne, så har jeg lige sagt. Nå, tak fordi I så meget. Husk at smide like og subscribe, og det er Gaming for Life her.